Teleglobe, owner of one of the largest global telecommunications networks. I et badekar på Atlanten. I øjeblikket ingen billeder på jordskælvet i Sverige. Arbejdes på at skabe en ny og bedre puglemand, interaktiv puglemand på nettet, der kan sprede lykke over hele kloden. Løgn! Det var mig! I lyver! Det var min bombe! Wow! Mina damer och herrar, ladies and germans, imorgon gör vi klart till den stora, fantastiska plagiolfinal vi så och det är med ingen ringare än världens härskare, mina damer och herrar, Mr. Henning Petersen, så häng med här på kanalen. Tjena, kom igen imorgon. Henning! Se mig nu! Hold kæft! Jeg er sur. Jeg tror slet ikke, du elsker mig. Jeg tror, jeg går ned til din ven i kælder. Han er nemlig sød. Du slapper af, du kan holde dig. Vi gør det sammen. Vi slapper af i ringmuskel. Vi slapper af i blæren. Du kan ikke pisse. Så, kan du få den ned, den der? Ud over min nye mahogni bror. Din fred. Ud over det hele i din nye kontor. I morgen skal jeg i pløkhjulet. Så skal jeg vise jer.